Ja, Lukas. Så er det blevet sengetid igen. Ligger du godt? Ja, far. Jeg synes, du har opført dig så godt her på det seneste, Lukas. Og du har også været med til at svare over i menigheden. Ja, det kan jeg godt. Det var der, hvor jeg skulle svare. Jeg skulle svare Jehova. Ja, det er rigtigt. Og det var også det korrekte svar. Men Lukas, fordi du har opført dig så godt, så skal du have lov til at se en tegnefilm i dag. En rigtig tegnefilm? Altså sådan, når Disney-sjov? Nej, ikke Disney-sjov. Vi skal se en opbyggelig tegnefilm sammen, inden fra jw.org. Nå, det er med den der tegnefilm med de to børn, hvor den ene hedder samme som mig, far. Ja, det er rigtigt, Lukas. Der er en tegnefilmserie derinde, der handler om Sofie, som er storesøsteren, og Lukas, der er cirka din alder. Det er meget sjovt, hva'? Ja, så han bruger min åndelige bror, så er han også min navnbror. Ja, det er meget sjovt, Lukas. Men lad os nu se filmen. Prøv at se her sammen med mig nu. Åbner farten her på sin bærbare. Ja, det er en dejlig melodi, hva', Lukas? Er den okay? Nå, hvad ser du på skærmen nu, Lukas? Jeg ser Rigssalen, fordi det står jw.org på. Ja, det er rigtigt. Nå, nu kommer der så. Det er Sofie, far. Ja, det er rigtigt. Og Sofie, hun står der og tænker, kan man se. Hun tænker på, at hun gerne vil have en is. Hun kommer sådan flyvende hen til ham, ismanden. Det er sjovt, far. Far, tror det er, fordi hun er en engel? Nej, det er helt sikkert ikke, fordi hun er en engel. Jamen, har hun så en af de 144.000, der kan flyve så? Nej, det er hun bestemt heller ikke, Lukas. Det er bare, når hun står og dagdrømmer. Hun kunne godt tænke sig en is. Nå, nu betaler hun for isen, far, med en dollar, kan jeg se. Nej, hvor hun går for løs. Hun slikker og slikker på den is der. Det er næsten som om hun er der selv, men hun står altså bare over Rigssalen af dagdrømmer. Ja, det gør hun nemlig. Men læg nu mærke til, hvad der sker her, Lukas. Ja, så ser hun sådan en dame, en søster, der står der og meget alvorligt lægger nogle penge ned i bidragsbassen. I bidragsbøssen, Lukas. Far, du har sagt, jeg må ikke sige bøsse. Jamen, Lukas, det må du heller ikke. Men når det handler om at give bidrag i menigheden, så må man godt sige bøsse. Man så godt bare godt sige, jeg putter penge i bøssen. Nej, du skal sige, du putter penge i bidragsbøssen. Jeg putter penge i bidragsbøssen. Nej, Lukas, ikke bidragsbøssen. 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 Ja. Og det er det, damen gør her i tegnefilmen. Og hun ser meget tilfreds ud, kan man se, hva', Lukas? Ja. Det har hun til godt med sig selv over at gøre. Nu kigger Sofie sådan lidt betuttet. Hun kigger sådan. Nu står hun og dagdrømmer igen, far. Ja, det gør hun nemlig. Og i stedet for at tænke på en lækker is, hvad tænker hun så på, Lukas? Ja, så tænker hun på at få bygget nogle rigssale, og bygge nogle af de der bladvogne, som man kan stå over på torvet. Og det går bidragsbøssen også til. Bidragsbøssen, Lukas. Bidragsbøssen. Men far, jeg forstår bare ikke det der, når de står der ved den der bladvogne, fordi der står i Bibelen, at Jesus sagde, at de skulle gå fra hus til hus. Og de står bare og står. Jeg synes også, det er kedeligt. Jeg kan det meste bedre lige at gå i forkyndelsen, når det er, at vi går fra dør til dør, i stedet for bare at stå der og fryse. Ja, Lukas. Men det er jo også en måde at forkynde på. Nej, men det er jo ikke at gå fra hus til hus, når man bare står helt stille, som om man er en mannequin-dukke. Jo, Lukas. Det er også at forkynde.
Jamen, det er jo ikke fra huset. Lukas, nu skal du ikke spørge så meget. Jehovas forkyndelsesarbejde er meget vigtigt. Og når organisationen inden for de sidste par år har sagt, at vi skal stå med vores bladvogn på stræder og pladser og gader, så gør vi naturligvis, hvad det styrende råd siger. Okay, far. Nå, så nu ser man så billede. Hvad er det? Der står Watchtower, Lukas. Det er der, hvor hovedsædet ligger over i New York. Og Watchtower, hvad betyder det? Når nogen holder øje med nogen? Ja, hold øje med. Det er det, man gør i et vagtårn. Det er de gode til i organisationen, at holde øje. Ja, det ved jeg godt. Ja. Men hvorfor står der sådan tre hellige køer dernede i bunden, far? Det er ikke hellige køer, Lukas. Sådan noget med hellige køer, det er noget, der hører til falsk religion. Det er noget pjat, at nogen kan tro på, at dyr er hellige. Nå. Men far, den anden dag fortalte jo godnathistorie om det talende æsel. Ja, Lukas. Det er noget andet. Det står i Bibelen, ved du. Og det er jo Guds ord. Men var det så en hellig æsel? Nej, Lukas. Det var det ikke, men det var et redskab fra Gud. Men det er en anden snak. Lad os nu gå tilbage til det med bidragene. Hvad lægger du mærke til i videoen nu, Lukas? Jamen, der står Sofie. Der står en ting på isen, og nu har en ting på at det her med bidragene. Bidragene, Lukas. Bidrag. Det er meget vigtigt, du ikke siger bidrag. Bidrag. Ja. Og så kigger hun på sin hånd, og ned i den hånd, der ligger der så en skillende dollars. Og hvad tror du så, der sker? Så tror jeg, hun går og kører den der is, som hun godt kunne tænke sig. Ja, det skulle man tro. Men Sofie, hun er godt opdraget. Kan du se, hvor hun går hen nu? Ja, nu løber hun faktisk alt, hvad hun kan. Hun spænder og hopper over til bidragsbøssen, far. Ja, det er rigtigt. Hun løber derover. Og prøv at se, hvor glad og tilfreds hun er, når hun lægger sin ene dollar ned i bidragsbøssen. Ja, hun ser godt nok glad ud, far. Men far, så fik han jo ikke nogen is. Nej, det gjorde hun ikke, Lukas. Men tænk på, at Sofies ene dollar kan være med til at fremme det verdensomspændende forkyndelsesarbejde, og der kan blive bygget flere rigssale rundt omkring, og bladstandere. Jamen far, jeg forstår bare ikke det der for... Og bladstandere, Lukas. Ja, også dem. Så Lukas, inden du lægger dig til at sove, hvad har du så lært af den her tegnefilm? Jamen, jeg har lært, at hvis man har nogle penge derhjemme, måske jeg har nogen i sparegrisen, så er det nok bedre, at man bruger dem på bidragsbøssen, far. Ja, det er meget bedre. Så selvom du har fået dine egne penge, og du godt kunne tænke dig et nyt videospil eller en is, så gør de penge større gavn i rigsalens bidragsbøsse. Nej, men så bliver der nok heller ikke nogen fodbold den her gang, far. Det er rigtigt tænkt, min skat. Men nu skal du sove. Læg dig nu godt ned under dynen. Ja, og du husker, hvor hænderne skal være, ikke, Lukas? Over dynen, far. Ja, det er vigtigt. Så sov nu godt, og husk også, hvor vigtigt det er, at du bruger dine opsparede penge i sparebøssen på det rigtige formål. Ja, far, skal nok. Godnat, lille Lukas. Godnat, far.